Ahmed kommer ind igennem døren. Han er meget trist. Hans dag var ikke så god hjemme, fordi hans mor hun er syg, og hun er ikke så sød mod ham. Han går hen og sætter sig ved bordet i kantinen, tager sit æble op, og Keisha og Julie sidder og griner af ham. De laver sjov med ham. Han har ingen venner. Han er helt alene. Ingen kan lide ham. Ensom. Han bliver ked af det. Og de griner stadig af ham. Ahmed han tager taske op og går sådan der. Ahmed går ned ad trappen. Og går hen ad gangen. Ahmed gider ikke mere. Ahmed er ung og ensom. Shut the fuck up.